Jamen, det skulle være til at overskue, så du siger, at du har gjort rent på en efterskole, og så har du kørt 2 dage hos Leifs El. Men det kvalificerer dig vel næppe til en stilling af den her karakter? Det synes jeg lige præcis, det gør. Nå? Jeg kan committe mig 100% som selvstændig erhvervsdrivende for taget firmabilen i betragtning. Og bare. Det var jo ikke engang en sætning. Manden er jo debil. Hey, Johannes, hold da op med at hænge dig til nogle bagateller. Tommy, han er lidt nervøs. Ja, men det er jo også gået meget hurtigt. Jamen, jeg vil anslå, at du skal have en 2-3 mand under dig til at varetage vedligeholdelsen. Sig mig, hører du overhovedet efter, hvad jeg siger til dig? Undskyld, hvad? Lad være med at sidde der og lege CIA. Jamen, det er jo ikke nogen afhøring. Nej, jeg synes, vi skal få aftalt en løn. Ja. Hvor meget vil du selv mene, du er værd på månedsbasis? Det er svært. Det var lige en af de svære. 25 om måneden. 25.000? 20.000. Du skal da ikke have mindre end de ansatte. Jeg synes, du skal have 45.000 om måneden. Det vil jeg sige. Hvad? Vil du ikke sige det, Johannes? Susie, du har en bestyrelse at tage hensyn til. Ejer jeg 85% af aktierne, eller gør jeg ikke? Ja. Så synes jeg, vi skal sige 45.000 om måneden. Fri bil og så et A-kontor. Jeg behøver ikke en bil, jeg har jo scooteren. Ej, hold nu op, Tommy. Du skal have en Porsche.